I hører dig, men I gør så ikke. I dag der vil vi fortælle om os selv. Ja. Og hvem skal starte? For at glemme det, så står vi sten, saks, papir. Ja. Og den ene han går ud af døren. Ja. Hvad sker? Så ja. Er det bedst på en? Ja. Er det bedst på tre? Bedst på tre. Okay. Sten, saks, papir nu. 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 Anton han vandt, så hvad vælger du? Bliv herinde, så stammer du. Du starter. Ja. Så nu går jeg ud af lokalet, fordi jeg må ikke høre, hvad han siger. Ja. Du må kun når video er færdig. Mm. Nå, ja, jeg skal jo sige, hvad jeg er 9 år, og jeg går til håndbold, eller jeg går til fodbold, men snart håndbold. Og jeg bor i Skanderborg, det er i Danmark, hvis det er dårlig info. Og min mor og far de stilte, og jeg har også en anden kanal, som hedder Kasper Salling. Det må I meget der gå ind og shoppe og lege det. Og Anton han har også en anden kanal, som hedder Anton Frederiksen. Så det må jeg også gerne gå ind og lege det op. Så det var bare det, jeg vil sige. Så vi ses. Så er det dig. Ja, du går bare ud. Vi ses. Hej. Lige før der hørte I jo Kasper, og han fik lidt ud af ham. Men nu er det min tur, så jeg starter med at sige, hvad jeg hedder. Jeg hedder Anton Frederiksen. Jeg bor i Skanderborg, på Skovsvej, og så vil jeg ikke sige mere sådan husnummer der. For jeg er sikker på, at I leder efter. Hvis I nu kommer og prøver mig. Og jeg er 9 år, og jeg fylder den 6. maj. Ja. Og så jeg går til fodbold og håndbold. Ja. Ikke mere. Ja. Det var bare det. Nu er jeg lige til kassen. Sådan. Er du klar? Ja. Fedt. Så ja, var det ikke bare den kanal? Var det ikke bare det video? Jo. Jo, det var fedt. Så hvordan slutter vi den af? Vi slutter. Ja. Når vi gør sådan der, så ser vi. Hvad er sådan der? Når vi siger hej. Ses. Ja, nemlig. Og så dabber Du dabber lige foran den. Og du dabber, og så slutter jeg. Nej, bare dab sådan her.